DNA og cellemembran. Cellemembran, eller plasmamembran, som mange kender det for, er en biologisk membran, som beskytter cellekernen mod dens omgivelser og holder det hele på plads. Cellemembranen er gennemtrængelig af ioner og molekyler, og så kontrollerer den passagen af kemiske stoffer, som kommer ind og ud af cellen. Cellemembranens hovedfunktion er simpelthen at beskytte cellen fra, fra alt andet end det, der meningen skal være, eller som skal være nær cellen. DNA er opbygget af lange tråde, fyldt med oplysninger og egentlig hvordan man er kodet sammen. De ligger helt inde i det midterste af cellekernen, hvor man simpelthen ligger samlet op, ligesom en garnnøgle, hvor der er styr på det hele. Og det er så det som bedre kendt som et kromosom. Og de kromosomer, de ligger helt inde i det midterste af en cellekerne.